Jeg skal i biografen, og I skal med. Og jeg lyder til at holde lidt tilbage, og sådan, jeg måske er med at finde mit tøj. Jeg har fået mig gjort mig helt klart, og jeg har fået tøj på, og alt muligt. Men det skal jeg blande en del pose til mig til biografen. I den her lille pose, fordi jeg har fået sådan en stor spænd af, der hedder Melle. Altså, hvor hun har været hendes ferie, så jeg skal bare Okay, lige nu sidder jeg i klubben, og der er lidt larm rundt omkring, ikke også? Og nu skal vi bare lige vente et par timer, og så tager vi bussen. Og så er vi på vej ind til, hvad hedder den, biografen. Det her er nok del 1, så selv del 2.